Nå, du har indtaget direktørstolen, kan jeg se. Så mange gange kan det passe, at der ikke har været overskud de sidste 20 år? Det har jo aldrig betydet så meget for din far. Det skulle bare løbe rundt. Ja, der kommer jo nok til at ske nogle ændringer her. Ja, så gør det vel heller ikke noget, at vi begynder at tjene nogle penge. Ja. Det glæder vi os til, Lars. Nå, hvad er det? Ja. Sig mig, er I ude på, at jeg skal drikke mig ihjel, hva'? Nej, hvor fanden, altså. Jeg drikker ikke sådan noget fint fast der. Ja, så kan du passe det, invitere mig hjem på en lille en, nu hvor jeg ikke kommer til at se dig i butikken mere, ikke? Ja, ja. Nå, hvad så? Nyder du at være hjemme igen? Kan jeg love dig? Ude godt hjemme bedst. Hvad fanden vil den æveklat her? Det var da satans. Det må da være den unge Halbo. Ja. Ja, tillykke med det. Tak. Christian Storgård. Storgård Total Entreprise. Ja, undskyld, jeg ikke lige giver hånd. Nej, det er fint. Min far er lige dernede. Vil du ikke selv aflevere det til ham? Nej, det er til dig. Nå, tak. Jeg tænkte på, vi to mødes over glasdag. Snak forretning. Jeg tror, vi kan få rigtig stor glæde af hinanden. Hallo? Hvis vi lige må få noget opmærksomhed heroppe. Willy? Jamen, jeg vil skulle lige sige et par ord til dig. Min gamle mester. Da jeg startede her firmaet, der havde jeg sgu ikke forestillet mig, at jeg skulle stå her 20 år efter og sende dig på pension. Men jeg har altid haft svært ved at få røven med herfra, for vi er jo en stor familie her. Nå, men vi har været nede i gemmerne og finde en lille ting. Ja, der var sgu flot fyr dengang, ikke? Som I kan se, så er Junior også med på billedet. Og han skulle jo ud i den store verden og være fin der efter læretiden. Men nu er han så kommet hjem og skal overtage skuden. Og det ved jeg sgu egentlig ikke lige, hvordan jeg har det med. Fordi dengang vi var knægte, der spillede vi fodbold sammen. Og der var jeg anfører. Der var det mig, der bestemte. Men man kan jo vende sig til hvad som helst. Men Willy, det er jo dig, vi skal sige farvel til i dag. Og du skal bare vide, at du har været en god mester. Men du har først og fremmest været en god kammerat. Det skal du sgu have tak for. Kom herop. Det var jo det er en overraskelse. Så jeg ved ikke, hvad jeg skal... Men Lars, gider du komme herop? Det her, det er til dig. Og så pas godt på det hele, ikke? Nu er jeg. Jeg er tilbage ved en trætid. Du kan godt begynde at tjekke nogle folk ud. Ja. Hvis vi vinder, så får vi nok brug for nogle ekstra hænder, ikke? Ja. Lars, jeg ringer ned for nærkøb. Jeg vil gerne have tilbudt nogle nye lofter med tur. Fint, det ser du til nu. Dags, Willy. Hej, hej. Er du allerede træt af at være pensionist? Nej, jeg skulle bare hente mine flasker. Ja, jeg skulle ellers lige håbe, du havde glemt det. Det er sgu blevet flot, hva'? Ja. Hvad har det kostet, du? Ja. Har du fået solgt den gamle printer, eller hvad?
Hvad du er glad for, at jeg har været så fornuftig med pengene, ikke? Så du ikke står med et forkert firma. Okay? Se. Jeg krydser. Godt. Nu skal du have til rådhuset. Ja, værsgo at sidde ned, mine herrer. Ja, vi skal lige have lidt ro i salen. Vi går nu videre med udliciteringen af el- og VVS-arbejdet på kommunens opførelse af kollegiet i Svalevænget. Og vi lægger ud med Svendsen og Søn. Og Svendsen og Søns bud lyder på 3.650.000 kroner. Og næste er Storgårds Hotelentreprise. 3.760.000 kroner. Så har vi her Halbo El og VVS. Halbo El og VVS bud lyder på 2.850.000 kroner. Og sidste tilbud kommer fra JP Byggesupport. Det lyder på 3.420.000 kroner, og det vil sige, at Halbo El og VVS vinder entreprisen på el- og VVS-arbejdet med det laveste bud på 2.850.000 kroner. Vi fortsætter med entreprisen på Lars Halbo. Må jeg lige forstyrre dig noget med? Dag, Lars. God Valentin. Jeg er salgschef i Storgårds Hotelentreprise. Jeg vil da bare lige sige tillykke med ordren. Der snød du også godt nok. Ja. Ja, det gælder om at ramme rigtigt, så. Jeg tænker på, om du har tid til en kop kaffe. Tag en lille snak. Snak om hvad? Du har jo allerede mødt min direktør, Christian Storgård, der til din første reception. Og vi tænkte, at eftersom du åbenbart har tænkt dig at spille med på den store bane, så ville det være meget fint at lade hinanden lidt bedre kende. Finde ud af, hvordan vi bedst samarbejder om kommende licitationer. Det tror jeg ikke, jeg er interesseret i. Nej, men prøv at høre, Lars. Du kan da lige tænke lidt over, ikke? Værsgo. Tak, men nej tak. Kæft, hvor er du vild, mand. Det er kraftigt godt gået, der. Fantastisk. Så er det slut med at renovere faldstavmer, hva'? Ja, jeg skal lystrømrør i Føtex, mand. Vi skal ud på de store pladser. Nej, for helvede, det er de andre. Du, Knutte, jeg får lige brug for en chakbajs. En, jeg virkelig kan stole på. Okay. Tænk på, om det var noget for dig. Mester, mand. Alt for dig, ikke? Jeg var gammel anfører for helvede, ikke? Tak. Selv tak. Der tog vi sgu røven på det, hva'? Ja, det gjorde vi sgu. Fandme godt gået, Lars. Det kan vi have ud. Og hvad har vi her? Det er den næste station. Har du set dig på det hele? Ja, du kan godt finde lomregneren frem. Altså, er det ikke lige lovligt meget at gabe over? Jeg var med til at bygge halvdelen af Dubai. Tror du ikke, jeg kan klare på plejeboliger? Chok, du gav mig. Hvorfor sidder du der? Ja, fordi jeg var blevet træt. Hej, skat. Nej, Hvordan gik det? det gik godt. Vi vandt den. Ja, selvfølgelig gjorde I det. Hvor er hun? Betty, hun bliver inviteret hjem af en af pigerne fra klassen, så vi skal hente hende med 7:30. Og Andreas, han har spillet fodbold med nogle af drengene. Nå. Men jeg sagde, at de nok skulle falde til, ikke? Ja, det siger du jo. Hvad for nu? Skal du være fræk? Det må jo ikke være fræk. Kom her, kom her! For helvede! Hold med! Lad være! Gjorde det ondt? Mhm. Det var også meningen.
Det åbner ikke. Nu rydder jeg så. Hvad er det noget med børnene? Du bliver liggende. Du rører dig. Dag igen, Lars. Ja. Du må undskylde, jeg forstyrrer dig i privaten, men jeg er jo lidt ked af, at du ikke har tid til en lille snak efter licitationen i dag. Ja, jeg var ikke interesseret. Det er et dejligt hus, vi har fået. Kønne børn. Måske fik jeg ikke forklaret mig godt nok. Som den økonomiske situation er lige nu, så kan det ikke nytte noget, vi går og bekriger hinanden. Der skal være plads til os alle sammen. Og det fungerer nogle gange bedst, hvis vi løser tingene i fællesskab. Jeg tror ikke helt, du forstod. Jeg er ikke interesseret. Hvis du insisterer på at gå enegang på den måde, så skal du bare vide, at du er helt alene derude. Står du og tror mig? Lars, jeg tror ikke folk. Jeg prøver at få dig til at indse, at hvis vores forretninger skal give overskud, er vi nødt til at samarbejde om kommende licitationer. Så simpelt er det. Tak for i aften. Du skal huske at passe godt på det, du har. Ikke, Lars? Hvem var det? Nå, det var bare noget arbejde. Hey. Hvad? Hvad er det ikke om at blive derinde? Var det ikke det, jeg fandt om? Hvad? Kom, kæmp. Helt ned. Hvad så, Knude? Har du styr på det? Ja, bare pas din egen butikmester. Det kører. Bortset fra, at vi er ved at løbe tør for kabelbakker. Tømmerne er kraften ved at overhale og sådan noget. Altså, jeg har rykket Preben. De skulle komme senere i dag, så. Skide godt. Vi ses. Jeg skal ned i knækket med det der. Hej, Lars. Hej. Direktøren for et eller andet byggesupport sidder inde på dit kontor. Jørgen Persson, tror jeg. Hvad for noget? Jamen altså, han gik selv derind. Jeg troede, du kendte ham. Nå, Valbo. Nå, hvordan står det til med byggeriet? Kender vi to hinanden? Jørgen Persson. Det er mig, der er i JP Byggesupport. Og hvad kan jeg gøre for dig? Der går rygter om, at du vil byde ind på kommunens nye plejeboliger. Og hvad vedkommer det dig? Det vedkommer mig faktisk en hel del. Nu snuppede du jo eller ved Vesting på kollegiet. Og hvis du har tænkt dig at lege stor entreprenør på plejeboligerne, så er vi lige nødt til at blive enige om nogle ting. Hvad er det? Det er det tilbud, Halbo, El og VVS byder ind med den 14. Vi har gjort alt arbejdet for dig. Du skal bare sætte dit stempel og din underskrift, og så lægge det ind til licitationen. Så bliver det sgu da ikke meget nemmere, hva'? Mit firma, JP Byggesupport, byder 22,1 millioner kroner på opgaven. Og vi vinder den licitation, Halbo. Og det er vel egentlig rimelig nok. Eftersom du snuppede den sidste lige for næsen af mig. 22,1 millioner. Altså efter mine beregninger, så er det en overpris på 2 millioner. Hold da kæft. Der kan man bare se. Det er jo pisse ulovligt. Der er jo ingen kæft, der opdager det. Alle skriver selv under på tilbuddet, men der er ingen beviser. Hvis du går med i samarbejdet, så ligger der lige så store fortjenester og venter på dig ude i fremtiden. Du er jo ikke dum, Halbo. Hvis man vil spise kirsebær med de store, så bliver man sgu nødt til at sluge en lille sten en gang imellem. Har vi en aftale? Jeg tænker over det. Du har ikke noget valg, Halbo. Hvad så? Har du fundet ud af noget? Altså, jeg tænkte, at jeg skulle læse videre. Noget terapi eller noget. Ja? Ja, jeg ved det ikke. Jeg skal ikke tilbage til sygeplejen. Det overgår jeg ikke. Altså, nu har jeg også været væk i så mange år, så... Jeg ved det ikke.
Hvornår skal vi spise? Det kunne være, vi skulle begynde nu. Nej, vi venter lige lidt. Jamen, jeg er sulten. Ja, jeg kan lige prøve at ringe igen. Undskyld, kom for sent. Jeg blev lige optaget. Der var så meget. Ja, jeg ved det godt. Hej, far. Hvor farfar? Hej, Lars. Nå, er det dejligt, at jeg er hjemme hele tiden? Han træsker over her som en løve i et bur. Men hvad, så længe han ikke æder mig, så. Nu må du jo sørge for at holde dig i gang, Willy. Skal du ikke til at spille noget golf? Golf? Ja. Der er mange af dine alder, der er vilde med det. Du skal jo røre dig. Nej, jeg gider fandme ikke at vimse rundt med sådan nogle fise fornemme typer, du. Har du set de der små franske sko, de har? Har vi har tænkt sig at melde sig ind i noget fugle noget? Ja, Dansk Ontologforening hedder det. De laver sådan nogle udflugter. Må vi godt få noget chokolade? Ja. Yes. Går du ikke lige med ned? Jo. Hvor mange gange sagde lægen ikke, at du skulle stoppe med det der? Hvad ville ham, Persson? Hvor ved du det fra? Jeg så hans bil holder i går. Så en gang, hvorfor blev du ved med at rende rundt derovre? Jeg troede, du skulle slappe af. Så hvad ville han? Han vil bare snakke. Fortæl du 2 kollegiet, ikke? Det finder de sig ikke i. Der er vel fri konkurrence, er der ikke det? Ja, hvorfor fanden skal det være så stort, Lars? Så man kan, hvad er du urolig for? Jeg er sgu da urolig for firmaet. Jeg mener, er det ikke fint nok, at det er L og VVS? Har du ikke tillid til dem? Selvfølgelig har jeg tillid til det, men hvad der er i vejen med min måde at køre det på? Der er ikke noget i vejen med at gøre det på din måde, men hvad er der i vejen med at tjene en lille smule? Hvad? Det er jo ikke kun dig og mor, der skal leve af det. Det er du godt klar over, ikke? Jeg har kørt den forretning udmærket i alle årene, og du lægger dig straks ud med de der begærlige røvhuller. Af en eneste grund, fordi du vil være den største og den bedste. Hvad fanden er det for noget pis? Du er ikke engang bekymret for firmaet. Du er bange for, at jeg skal gøre det bedre end dig. Bare hold dig fra dem fra nu af. Så er der kaffe. Med det indvendige byggeri på plejeboligerne. Vi starter med den samlede entreprise på både El, VVS og på ventilation og tømmerarbejde. Vi starter fra ende af. Og næste i rækken er Håndberg AS. Og Svendsen og Søns bud lyder på 22 millioner total entreprise. Tilbud lyder på. Og så har vi et bud fra Nystrøm. 23 millioner 450.000 kroner. Og så har vi JP Byggesupport. 22 millioner 100.000 kroner. Og vi er nu nået til det sidste tilbud på entreprisen. Halbo El og VVS byder 19 millioner 750.000 kroner og vinder dermed entreprisen. Er du overhovedet klar over, hvem du er op imod? Hallo? Du har lige begået dit livs fejltagelse. Hvad fanden har du tænkt, jeg skal gøre, hva'? Skal jeg sømme kablerne direkte op i loftet? I morgen tidligt, der sætter de plader op, og så er jeg pisselig glad, hvor langt de kommer. Men så du bare kører lidt ned, okay? Prøv nu lige at få lidt ro på. Hvad sker der? De lukker lofterne i morgen. Vi mangler stadig de kabelbakker. Jeg vil godt minde om, at alle skal overholde de skide aftaler, vi laver. Hvornår kan jeg de kabler op? De er oppe i morgen inden middag. Ja, jamen tag over penge på det her. Jeg tager næste bring, vi ser, hvad der er. Må ikke have det med tage sammen. Det forstår jeg sgu ikke. Der er åbenbart sket en misforståelse. Jeres kabelbakker, de er kørt til en byggeplads ved Herning. Ved Herning? Jeg ved sgu ikke lige, hvad der er sket, men I har dem inde i møder ind i morgen. Må du fandme love mig, Preben. Altså, jeg bliver nødt til at kunne regne med dig. Ja, selvfølgelig kan du regne med mig, Lars. 100%.
Hvad er det, Hanne siger? At det er mig, der har sendt den sms. Og det er det ikke, eller hvad? Nej, siger jeg jo. Jamen, hvem har så din telefon? Det ved jeg sgu da ikke. Jeg har jo sagt, lå i klassen. Du behøver slet ikke snakke sådan til mig. Jamen, du kan ikke forstå det. Hey, undskyld, jeg kom så sent. Jeg skal også have en ny mobil. Jeg skal. Den kan ikke engang downloade eller noget. Der har været en masse ballade i Andreas' klasse i dag. Lars, han er rigtig ked af det. Okay. Vil du selv fortælle bare det? Hvad er der sket? Jeg fik bare en kæmpe skidebøtter. Hvorfor det? Det var ikke engang mig. Prøv at så lige ringe til Knutte. Jeg har ikke Knutte, det er mig. Jeg skal bare lige høre, er de der kabelbakker, er de kommet? Okay, skide godt. I morgen kan du ikke møde ind lidt tidligere. Bare så kan vi lige prøve at se, om vi kan indhente den tidsplan. Skide godt. Vi snakkes ved. Hej. Undskyld, skat. Hvad var det, du sagde? Det er fordi, der var nogen, der havde snuppet min mobil fra min taske. Og så havde de skrevet en besked og sendt til. Ja? Nej, altså Lars. Ja. Tak for mad. Ja. Jo, men det er godt. Jamen, vi snakkes bare ved. Hej, Carsten. Gå ud. Skat, hvad var det, der skete i skolen? Det er lige meget. Nej, det er ikke lige meget. Det var så mig, der var en idiot. Jeg gider slet ikke gå i den her lorteklasse. Jeg har overhovedet ikke nogen venner. Jeg gider slet ikke bo i det her lorteland. Du lovede, at det ville blive bedre, når vi kom hjem, men du arbejder fuldstændig ligesom over. Hvad nu hvis... Hvad nu hvis vi tager op til Sverige? Så fisker vi. Så laver vi bål. Og så hygger vi os. Alle sammen. Har du lyst til det? Så gør vi det, ikke? Jeg elsker dig. Olivers forældre kæmper for at få ham ud af folkeskolen for hans egen og for klassekammeraternes skyld. Hun er indstillet til Nobels fredspris. 20 millioner mennesker verden over kender hende, men hun er ukendt i sit hjemland. For mig håber jeg bare snart, at det er slut. Håndboldstjernen Lærke Møller er igen i skadeshelvede. Kan vi lige snakke lidt? Ja. Er der noget i vejen? Nej, altså, hvad mener du? Er du ked af at være i Danmark? Nej, jeg er ikke ked af Nej, men jeg tænker bare, at det kunne godt være, at du slet ikke var glad for, at vi var kommet hjem. Jeg er rigtig glad for, at vi flytter hjem. Gjorde det jo for min skyld. Lars, hvis jeg ikke havde fået det så dårligt derude. Rikke, hold nu op. Altså, nu skal du ikke spekulere mere på det. Jeg er glad for at være hjemme. Ungerne er faldet godt til, og dig? Har du det også bedre? Du virker bare ikke glad. Går det skidt med firmaet? Nej, for helvede. Der er bare nogen, der er skide sure over, at vi har vundet igen. Hvem er sur? En, der hedder Persson. Han kom op til mig efter licitationen i dag og troede mig. Han troede dig? Hvad han troede dig med? Nej, ikke troede. Altså, han kom bare op. Altså, det var bare pisseubehageligt, ikke? Altså, det skal du virkelig ikke spekulere på, vel? Hvad var det? Hvem har stillet den der? Er det overhovedet vores? Ja da. Ja. Hvad med ruden? Der må være blæst i og rodende baller. Kan det overhovedet lade sig gøre? Prøv, jeg skal få nu en. Gå nu ind frem.
Ja. Hvad for noget? Okay. Jeg kommer med det samme. Det er godt. Hej. Hvor fanden i helvede, mand? Der stjålet materialer for 200.000. Der kan jo ikke have været aflåst. Jamen altså, det var der jo for helvede. Jeg er den sidste, der forlader pladsen. Jeg låser min skurvogn, da jeg kommer igen, så er der stadig låst. Så hvordan kan det her ske? Hva? Der er ikke engang tegn på indbrud. Det må sgu da være din egen folk, der ikke kan finde ud af at låse en container af. Hvad fanden er det, du står og snakker om, din idiot, mand? Det sidste, jeg gjorde i går, inden jeg skrev, det var at låse den container og hænge nøglen op i dit skab. Hvad fanden foregår? Der er ikke engang tegn på indbrud. Forsikringen dækker ikke nu. Ja, det er jo så ikke mit problem, vel? Ved du, hvad dit problem det er? Det er, at man kraftigt skulle tro, du var i lommen på Persson og hele hans slæng. Undskyld, hvad helvede vil du der Der er stjålet materialer for 400.000 på en plads, som du har ansvaret for. Ved du, hvad mit problem det er? Mit problem det er, nu kommer du bagud med tidsplaner, så er firmaerne helt op på halsen, ikke? Så derfor så vil jeg råde dig til, at du får styr på det her, og det er en eller helvedes fart. Jeg giver dig 1 uge, og det er kun fordi, jeg er så fucking flink. Derefter så er det dagsbøder, og det er 100.000. Det er hver dag, og du ved det godt. Det står i din kontrakt. Er du med? De har tømt hele containeren. Vi skal lave en ny bestilling. Det hele igen. Altså kabler, relæer, vandpumper, fittings. Ja, den er her. Skal jeg sende en med det samme? Ja, ja. Lars, har du lige tid et øjeblik? Hvordan går det med Willy? Kan han holde ud og gå derhjemme? Ja, jeg tror sgu nok. Prøv at høre, Lars. Det er jo hårde tider derude, og vi er alle sammen ramt af krisen. Jeg kan ikke give dig de rabatter mere. Hvad mener du? Ja, så jeg er virkelig ked af det, men vi er nødt til at køre med listepriser fra nu af. For helvede, Preben, det kan du sgu da ikke. Altså, uden de rabatter, så mister jeg mit overskud. Altså, jeg er sgu ked af det, Lars. Det er jeg virkelig, men... Er det Storgård og Persson, der har presset dig til det her? Nej. Hvad er det så? Ja, altså, jeg har haft 20 kunder i røret i dag, der ikke vil handle med mig, hvis jeg fortsætter med at give dig de rabatter. Jeg ved fandme ikke, hvad der foregår. Prøv at vi har en aftale. Den løber du ikke fra. Det gør du simpelthen ikke. Hvad fanden vil du have, jeg skal gøre? Hvis de alle sammen finder en anden grossist, så kan jeg lige så godt dreje nøglen om. Jeg mister 80% af min omsætning. Hvad fanden er det, der foregår? Hvad? Jeg har ikke noget valg. Alle har et valg. Det er bare ikke alle, der træffer det rigtige. Normalt får man 40%, når man er oppe i den størrelse sådan, og I giver sig 5. Altså, det giver jo ingen mening. Nej, jamen så er der ikke mere at snakke om. Nope. Prøv at lade dem møller. Jeg ringer med. De passer mig rigtig dårligt. Okay. Ja, vi skal nok. Men nej, jeg skal nok gøre det. Fint. Hey. Jeg smutter, Carsten. Du bliver ved til, du finder en, okay? Ringer til dig senere. Ja. Hvad er der sket med din cykel? Den er blevet smadret. Er den blevet smadret? Ja, der er nogen, der har trampet på den. Forhjulet er totalt ekset. Hvem har gjort det? Kan vi ikke bare tage hjem? Jeg skulle hilse dig fra en mand. Nå, hvem er det? Han sagde ikke, hvad han hed. Han spurgte, om han skulle køre mig hjem. Og hvad gjorde han? Spurgte, om han skulle køre mig hjem. Altså, var der en mand, du ikke kendte, som spurgte, om man skulle køre dig hjem? Det er det, jeg siger. Hvordan så han ud? Almindelig-agtig. Ja, beskriv ham for mig. Hvordan så han ud? Jeg ved det ikke. Jeg tog ikke med. Kan du se ham nogle steder? Hva? Kan du se ham? Kig nu godt efter, om du kan se ham nogle steder. Måske ham der. Hey, undskyld! Hey! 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 Har I forstået? Ja, Hvad var det så, jeg sagde? Slap nu af, Nej, Lars. det er vigtigt, det her. Hvad var det, jeg sagde? at vi ikke kan komme nogen, vi ikke kender. Og? Selvom de siger, at de kender dig eller morgen nogen andre. Ja, og husk det, ikke? Ja. Jeg mener det, Andreas. Har du forstået det? Jeg gik jo heller ikke med. Men du er da altså nok, Lars. Giver du godt, hvem der sidder under mig, det jeg siger? Det er for fanden, mand. Kan du ikke passe en lille smule på, hva'? Find mig at bede om ting, i stedet for bare at rave ind over bordet. Det er jo ikke med vilje. Nej, det er kraftigt med den person. Der skete ikke noget. Altså, hvad går der af dig? Jeg er bare lidt presset for tiden. Hvad der sker? Det er ikke noget. Det skal nok tage mig. Du skal ikke bekymre dig om det. Godt før sig.
Rasmus, jeg ved ikke, hvad der foregår. Kan du ikke bare fortælle mig det? Det er bare Storgård og hans slæng. De har sørget for, at vi har mistet alle vores rabatter hos Preben. Det gælder ikke fokus alle de andre grossister. Jeg fandt ikke undre mig, om det var dem, der stod bag denne container. Jeg ved fandme ikke, hvad de kan finde på. Tror du også, det var dem, der tilbød at køre Andreas? Nej. Og derfor, du har opført dig sådan før? Nej, jeg tror ikke, det var dem. Hvad er det her for noget? Skal du høre? Nej, ved du hvad? Det er fordi, du tager de store opgaver. Simon, starter du nu også? Hvis du ikke udfordrer dem, så vil de jo lade os være i fred. Men du lytter kraftedeme ligesom min far. Du må sgu da ringe til politiet. Nej. Hvad har du tænkt dig? Jeg har tænkt mig at blive ved, indtil de holder op. Det kan jeg love dig for. Hvorfor skal du være så stædig? Jeg skulle da ikke stædig. Jeg prøver bare på at køre et helt almindeligt lovligt firma med et lille overskud. Er det for meget for langt? Nej, men hvorfor skal du tjene så mange penge, Lars? Jeg fatter ikke en skid. Nej, jeg fatter ikke en skid. Simon, der jeg skal ende ligesom min far. Jeg er totalt nedslidt som 60-årig. Han har ikke været på ferie de sidste 20 år, fordi han ikke tør forlade firmaet. Er det sådan et liv, du vil have? Nej, men det her liv er heller ikke bedre, hvis du tror det. Tak for opbakningen. Okay, prøv at se her. Kabler, bakker, op her, hele vejen hen her. Så kommer du herind, så tilfælder du nogle hovedafbrydere, som sidder inde i trappen her bagved. Okay? Og så går det i rum. Allan? Ja. Jeg mangler 6 svar. Ja, Halbo. Ja, dag Lars. Det er Christian Storgård. Jeg tænkte på, skulle vi to ikke tage en snak mand til mand? En snak? Hvad skulle den gå ud på? Ja, jeg tænkte bare, vi skulle se få den sidste tids misforståelse pakket ud af verden. Vil det ikke være meget rart? Tak fordi du fandt tid til at kigge forbi. Du er en travl mand. Jeg kan jo godt lide dig, Lars. Du er dygtig. Og så er der ben i næsen. Det er noget, jeg sætter stor pris på. Så jeg har 2 forskellige og meget favorable tilbud til dig. Uanset hvilket et af dem du vælger, så vil vi 2 få rigtig, rigtig stor glæde af hinanden. Det ene tilbud, det går ud på samarbejde. Der kan jeg forstå, at både Jørgen Persson og vores ven Bo her, at de allerede har sat dig ind i fordelene. Hvis det er det, du vælger, så kan jeg så til gengæld tilbyde dig, at du undgår at betale de dagbøder, som truer dig. Det andet tilbud, det går jeg til en enkelhed ud på, at Storgård Total Entreprise opkøber Halbo El og VVS. Og hvad har du så tænkt dig, jeg skulle foretage mig? Jeg tænkte, du skulle foretage som administrerende direktør. Ja, det er klart, at vi er nødt til at foretage visse justeringer i forretningsgangene. Så lad mig høre, hvad siger du? Jeg synes, jeg måske skulle tænke på, Lars, hvor mange år din far har brugt på at få det her firma op at stå. Og så er jeg sikker på, at dine 2 dejlige børn, din vidunderlige hustru, de får en meget mere velafbalanceret far, ikke det, mand, hvis du tænker om og tager den rigtige beslutning. Som det sidder lige nu, så kan det jo komme til at gå rigtig, rigtig galt for både dig og din familie. Det er der ikke nogen, der har nogen glæde af. Det her, det slipper jeg ikke afsted med. Det kan jeg fandme godt love dig for. Hvad helvede er det med ham? Han skal lige tid til at vende sig til tanken. Fik du set på tilbuddet? Ja. Hvad gør vi? Tag imod tilbuddet for Lemvig Møller og sørg for, at der er materiale til næste par dage. De vil kun give 5%. Bare sørg for, at der er materiale nok, så vi ikke får dagspiller. Jeg kommer til at slå bunden fuldstændig ud af vores budget, Lars. Jeg skal nok løse det. Hvordan? Jeg finder på noget. Jamen, hvad har Gør noget bare, som jeg beder dig om, ikke? Jeg tager til Sverige med familien. Ring, hvis der er noget. Hvad laver du her? Jeg skal lige finde nogle sammenmåder. Så hvad helvede er det, du står og laver? Hvad? Ikke noget. Du står sgu da ikke og sniffer det lort her. Nej. Det der, det stopper lige nu. Hey, altså. Det er ikke noget problem, okay? Smut hjem med dig.
Men slap nu af, kraftedeme med dig. Jeg skal ikke have dig til at rende påvirket rundt ude på pladsen. Er du med? Smut hjem. Smut. Dog kæft, du er da helt op at køre, mand. Og i øvrigt, så er det Allan, der kører chakke for nu af. Slik må købe, far. Slik? Jeg må sagt, vi skal have slik. Ej, stop nu, far. Jeg må få på mindst 100. Andreas, har du fundet dine gummistøvler? Ja, det er godt. Hvad med dig? Har du overhovedet pakket? Ja, min blå fis, hvor er den henne? Den hænger på tørklædet. Jeg skal have min Nintendo med. Ja, det er fint, skat, men vi skal køre nu. Så lige til nu. Ja, jag kan ge dig 30% i det här läget. Det er ikke nok. Jeg skal mindst have 45%. 45%. 45? Nej, det kan du glömma. Jag är riktigt snäll så kan du få 35%. Det er simpelthen ikke nok. Jeg skal have en bedre aftale. Men tak for det, hej. Halvor, vänta lite. Inte så bråttom. Skitsamma. Du får 40%. Det er en aftale. Det är bra. Ja, kör vi. Ja. Du ligger. Altså som en mega lækker. Ved du godt det? Hey far, vi skal købe nye fiskestænger. Nå. Nå, vi har da fiskestænger oppe i huset. Jamen, de er så gamle. Kan vi ikke få nogle nye, sådan nogle nye blink? Og det må vi lige se på. Hvad så? Jamen, jeg har slet ikke prøvet. Lad nu være. Jeg vil også. Det er min. Nej, jeg vil også. Lad nu være. Det er min. Nej, nu stopper jeg altså. Lad nu være. Skulle du ikke koncentrere dig om at køre? Giv mig den så. Det er min. Jo. Hallo, Nej. Stop nu det der. Andreas, stop. Giv nu bare den Nintendo, Andreas. Jeg er ligesom meget ret. Nej, vi skal ikke slå den, altså. Hold nu op. Lad nu være. Giv mig den. Andreas. Stop nu det der. Hey, nu skal Ja, jeg nu giver du mig den Nintendo. Giv mig den. Altså, hvad er det, du siger? Giv mig den. Ja, det skulle da ikke give. Jeg skulle da give mig 8 dage. Kom ikke kun til mig! Er du fuldstændig sindssyg? Er I okay? Er I okay? Så. Rikke, vi får dagbøder fra på mandag, ja, det kan vi ikke klare. Så jeg er virkelig ked af det, men hvad fanden skal jeg gøre? Så nu tager jeg op i huset, og så får I nogle gode dage uden mig, ikke? Vi kan flødeballer. Prøv unger. Jeg bliver nødt til at tage tilbage. Jeg har noget, jeg skal ordne i firmaet.
Men nu tager min mor op i huset, og så får I nogle gode dage, ikke? Skal du så slet ikke med? Men hvis alt ordner sig, så kommer jeg op til jer igen om et par dage, ikke? Mm. Okay. Hej. Hvorfor skal vi betale nu? Du gav os 8 dage. Jamen for helvede, Torben, mand. Vi havde sgu da en aftale. Ja, det kan du fandme bande på, jeg er. Det gik ikke. Vi må bare klø på. Kommer der materiale fra Lemvig Møller? Ja. Godt. Skal jeg fandme nogle flere folk? Pilser! Lad os gennemgå det her tal igen. Så. Hvad fanden laver du, mand? Jeg bliver nødt til at snakke med dig. Lars, undskyld, jeg har fucket totalt op. Det er min skyld, det hele. Hvad snakker du om? De har krammet på mig. Prøv nu fortæller mig kraftigt, hvad det er. Hvad handler det om, det her? Her i aften, der spreder de noget asbest på det loft, hvor vi går og isolerer vandrør. Og så bliver du meldt til Arbejdstilsynet for at bruge lovlige byggematerialer. Hvor vil du det fra? Fordi de har krammet på mig. Hvem har krammet på dig? Altså Persson og Storgård? Jeg kan Lars nu ikke have mig med. Det er fordi, jeg skylder dem nogle penge. Og så er de troet med, at de smadrer fjeset på mig, hvis jeg ikke gør min tjeneste. Altså, hvem skylder du penge? Rockerne. Rockerne? Ja. Altså, hvad snakker du om? Jeg skylder rockerne nogle penge. For noget kåb. Altså, hvad har rockerne med alt det her at gøre? Har Storgård forbindelse til rockerne? Nej, det er Persson. Persson kender dem. Du må ikke have noget, Lars. Du må ikke sige til politiet, hvis politiet bliver indblandet. De smadrer mig, Lars. Det gør de. De smadrer mig fuldstændig. Ud med dig. Ud. Gå ud med dig. Ud med dig, sagde jeg. Så kan du få den her. Så kan du jo sætte den i glas og ramme, hvis du vil. Så det kan det gøre. Tak for det. Tak for det. Ja, Carsten. Jeg står ude på pladsen. Jeg giver lige en hånd med. Ja, bare lige så vi kan nå at indhente det forsømte. Hvor vi får brug for noget likviditet. Mindst 500.000.
Kan du ikke lige undersøge, om vi kan få første rate for plejeboligen udbetalt? Hej. Altså, Persson, hvad laver du her? Jeg havde et møde. Hvad rager du dig? Altså, jeg skal låne op til maksimum. Altså, i de her tider, der er det nok ikke det smarteste, man kan gøre. Ejendomsmarkedet er stadig rimelig bundfrossent. Vi har bedt om at få udbetalt første rate for plejeboligerne. Og når den bliver udbetalt, så betaler jeg selvfølgelig lånet tilbage. Vil du høre, Kenneth, jeg har brug for de penge. Og I vil jo ikke forøge min kassekredit. Ved du hvad, jeg sender en ansøgning til kreditforeningen, og så må vi jo lige se, hvad de siger. Mail dem med det samme. Og så ring dem op og sig, at jeg skal have besked i morgen. Det kan de ikke nå. Hvad for noget? Skal jeg ringe til dem selv? Giv mig nummeret, så ringer jeg til dem selv. Jeg spiller badminton med en af deres ansatte. Måske kan jeg høre, om han ikke lige kan se på det. Tak. Selv tak. Altså, hvis jeg får hævet alle vores tilgodehavende hjem og tilbageholder noget løn, så kan jeg finde til en dags dagsbøde, og that's it. Jeg har skaffet pengene. Jeg skal bare indhente tidsfristen i løbet af ugen. Nå. Og hvordan det, man må spørge? Jeg har taget lån i huset. Nej, det har du ikke. Vil du hellere gå i betalingsstand for? Hvad siger Rikke til det? Er du ikke noget andet at sige til? Jeg er ude på pladsen. Alle dine femmer. Fisk. Jeg vil gerne have alle dine syver. Fisk. Alle dine træer. Jeg vil gerne bede om alle dine kopper. Det har du lige spurgt om. Så femmer. Skal du ikke tage den? Dine tiger. Ja, hej skat, det er mig. Jeg vil bare lige ringe og høre, hvordan I havde det, og sludre lidt. Jeg skal bare sige, at der vil have været styr på det her. Desværre så... jeg er sgu ked af det, men jeg når ikke op til jer. Men vil du ikke være sød og ringe til mig, når du hører beskeden? Og så helt ungerne mange gange, ikke? Kys dem. Godt. Hej. Jo. Hvad er han? Jamen, hvor galt er det? Afdeling 115. Okay, tak. Han er vist nogenlunde stabil nu. De har givet ham en masse blodfortyndende. Vi får først svar for prøverne senere i dag. Hvordan skete det?
Er det rigtigt for dagbøder? At der aldrig stod værre til med firmaet? Altså, hvem har fortalt dig det? Far fik det her. Af hvem? Der er ingen afsender på. Så jeg har lige fortalt dig, hvad de har udsat mig for. Altså, det må I sgu da kunne gøre noget ved. Så længe der kun er mistanke om chikane, så går politiet ikke ind i sagen. Udover indbrud i din container, som du har anmeldt, så er der ikke nogen, der har begået noget strafbart. De smadrer min forretning. De begynder at gå efter min familie. Det må I sgu da kunne stoppe, mand. Jeg er ked af, at jeg ikke kan hjælpe dig. Men så længe jeg ikke har adgang til fældende beviser, så har jeg ikke noget at komme efter dem med. Og den her, den fik jeg af Persson, da han kom op på mit kontor. Ja, men det bliver svært at bevise, at Persson selv har udformet tilbud. Ja, jeg vil selvfølgelig gerne vidne. Det vil bare være dit ord mod Hans. Hvad mener du? Det er nyttig information, du kommer med. Og jeg skal selvfølgelig nok tage dem med videre for at se, om der er mulighed for at åbne en egentlig efterforskning. Men det kan jo ikke passe, at det her det kan fortsætte, uden at I gør noget. Altså, vi vil gerne, men den slags sager er ret umulige, medmindre nogen indenfra beslutter sig for at angive de andre. Hej, du ringer til Rikke. Læg en besked efter bippet, og så ringer jeg tilbage. Hvordan går det? Bedre. Jeg skal have lavet sådan noget ballonaløg. Jeg er sgu ked af det. Det der med det brev der. Jeg ved ikke, om jeg kan finde på at sende sådan noget. Lars, er der noget, du ikke fortæller mig? Nej. Nu skal du bare sørge for at blive rask. Ja. Er I allerede tilbage? Jeg skulle lige se til Willy. Din mor ringer. Hej, Willy. Hej. Så kan jeg skrækkelse, det bliver altså. Du har ikke været nem at få fat på. Hvorfor har du ikke ringet tilbage til mig? Kan vi lige se lidt? Ja. Jeg tager med børnene over, og også min søster et stykke tid. Jeg ved ikke, hvor længe. Hvad mener du? Jeg er nødt til det. Jeg ved godt, at du er presset. Og det er ikke, fordi jeg ikke gerne vil bakke dig op, men jeg kan ikke. Så hvad fanden er det, jeg skal gøre? Det ved jeg ikke, Lars. Du er, som du er. Og jeg elsker dig. Jeg kan ikke det her. Jeg er virkelig ked af det, men jeg kan ikke tåle det. For helvede, Rikke. Jeg er ked af det, Lars.
Hej, Lars Halbo. Det var ministeriet. Ja. Godmorgen, Halbo. Hej. Velkommen. Har du fået morgenmad? Ja, lad os få en kuvert med til vores vand her. Ja, undskyld, jeg venter på dig, men jeg er simpelthen så forbandet sulten om morgenen. Hvordan vil du have dit æg? Jeg tager bare en kop kaffe, det er fint. Hvad vil du så? Skal vi handle? Eller skal vi samarbejde? Jeg sælger ikke firmaet. Uden mærke. Det er en klog beslutning, Lars. Livet er trods alt meget lettere, når man står sammen, ikke? Du går en lys, en meget spændende fremtid møde. Jeg står og skal bruge det fredag, fordi det er det samme pris i sidste uge. Ja, det kommer til at gå fint, jeg synes bare, Velkommen. Hvad skal du have? Nystrøm. Halbo. Ja, Brakke. Halbo. Op her så. Dags. Erling Nielsen. Værsgo til plads, Halbo. Træk et hele ordet til det. Ja, det står med hele. Sid ned. Du skal da have en lille en. Ja. Værsgo. Godt. Erling, lad os høre, hvad har du til i dag? Ja. Kommunalbestyrelsen har vedtaget opførelsen af den nye børnehave ved Fjeldeparken. Det var de kraftedeme også længe om. Det er et byggeri til ca. 14 millioner, og det skal påbegyndes i det nye år. Og det må være din, Persson. Det kan du i søm på, det er. Skud. Godt. Og hvad har vi så mere? Så har vi en lidt mindre sag i omegnen af de 4 millioner. Det er udbygningen af SFO'en ved Grønvangsskolen. Ja, det må vist være mit. Det er jeg så ikke enig i. Hvis vi lægger tallene sammen her, så er jeg 200.000 bagud, så det må vist være os, der skal have den. I fik teknisk skole sidste år, og det var en opgave til 8 millioner. Jeg er stadig... Jeg synes ikke, det kan være rimeligt. Jeg synes, jeg er stadig 200.000. Hey, ved I hvad, der er ikke mere at diskutere. Brakke for den. Ja. Så står I selvfølgelig forrest i køen næste gang. Ja? Du udfærder de her tilbudspapirerne, og så mødes vi skrive under en uges tid. Og I andre får besked af sædvanlig vej. Jamen, hvis ikke der er mere fordelt, så skal vi fandme have noget at æde og drikke nu. Ja, det var det. Så hvordan er det hjemme med den bygge? Det må du også spørge om. Det er nok, der er Du, Lars? Ja, Jørgen Persson, han har jo ikke så lidt for tiden, vel? Ikke mindst tak ved dig. Og derfor så vil det være en rigtig, rigtig god idé, hvis du vil bruge Jørgens chak på plejeboligerne. Ja, der er mange, der ikke går og har noget at lave, hvis du forstår, hvad jeg mener, ikke? Ja, jamen, nu har jeg jo rimelig stor tillid til mine egne folk, og jeg tror ikke, det er en god idé. Ja, vi er glade for at støtte hinanden her. Ja. Ja. Ja, jamen, selvfølgelig. En cykelhjælp. Du skal nødt til at cykle. Du ser åndssvagt, men det hjælper. Ja, det hjælper. I Holland, der er ingen Sinder. Det er jo ikke en regel for det. Hende kunne man sgu da godt lige hive en tur med jer på Havanæseren. Nej, nu din kæft, Erling, mand. Du skulle da ikke få noget i hullet, siden vi spillede golf i Johannesborg. Og fik jeg så forbedret mit handicap. Forbedre dit handicap? Du er sgu da ikke andet end et stort handicap. Nå, så kan du ikke være så hård ved Erling. Han kan jo ikke gøre foran en kommunal ansat med det. Det er jo rigtigt. Hvad fanden sker der her? Hvad helvede, ikke? Hvad nu? Ja. Kan jeg komme i dreng? Kom. Kan du give os en Pomerol mere? Ja. Vi er desværre løbet tør for Pomerol. Er det brikstofter, der har været tømt laget, eller hvad? Hvad har du så til at skrive på, Christian? Hvis du lige vender, ringer du. Ja, på et eller andet. Men ikke senere. Der er et lys på, ikke også? Ja, jo. Godnat, Halbo. Ja, hej. Tak for i aften. I lige måde.
Yes, let's go. Hvad med fanden er det? Det er Jacques. Gå på nogle tårer. Du giver dem løn efter overenskomsten, er du med? Hold da kæft, du er hissig, hva'? Skal du ikke passe lidt på blodtryk, kammerat? This way. Hej, du har ringet til Rikke. Læg en besked efter bippet, og så ringer jeg tilbage. Vil du have en kop kaffe eller et glas vin? Nej. Skal vi ikke gå lidt? Hvordan har du det? Og ungerne? Det har det fint. Rikke. Jeg er virkelig ked af alt det, jeg har udsat jer for. Hvis jeg havde vidst, det ville blive sådan, så... Tror du på mig, hvis jeg siger til dig, at der kommer ro på fra nu af? Jeg kan ikke leve uden dig. Altså, det vil ikke give nogen mening. Kommer du ikke hjem? Det ved jeg ikke, Lars. Jeg ved ikke noget mere. Alting skal nok blive godt igen, det lover jeg dig. Det går ikke, det der. Hvad er problemet? Det er Pessens polakker. Altså, jeg ved ikke, hvad der foregår, men de arbejder 14 timer i døgnet. Han behandler med helvede til. De har ikke engang deres egen skurvogn at skide i. Nej. Du er nødt til at finde en anden underleverandør, ellers så nedlægger vi arbejdet. Nej, slap nu af, eller ikke? Hør du, hvad jeg siger til dig? De arbejder 14 timer i døgnet. De er langt forud for tidsplanen. Vi har ikke fået smidt den eneste kabelbakke op, og de er ved at lukke lofterne for helvede. Så send dem hjem. Jamen, der er sgu da ikke nogen, der vil høre på, hvad jeg siger. Ja, vi skal bare få det her samarbejde op og køre, okay? Det vil du så sige til Persson. No, you just move it around this corner. Go. Kan vi lige tale sammen? Har du problem? Ja, det har jeg. Dine folk, de arbejder 14 timer i døgnet, og det smadrer tidsplanen. Og så er de ikke ordentlige arbejdsforhold, og det lægger jeg ikke navn til. Hvad fanden er det, du snakker om? Du skal bare sørge for, at der er toiletter, og der er omklædning, og så skal de overholde den tidsplan. En ting er, at du har fedtet den bolle der, ikke? Men du skal kraftedeme ikke blande dig i, hvordan jeg kører min forretning. Hey! You have to take down the ceiling. No, man, are you crazy? You have to take it down. You appreciate you. Take it down. Hey, man, take it down. We'll take it down. Take it easy. Okay. Take it easy. Just take it down, okay? Okay. So zakuta. Kocham go. Thomas Andersen. Det er Lars Halbo. Hvor skal jeg komme hen? Søndergade 18. Jeg gemte det sidste væk her.
er snart overstået. Okay. Er du klar? Ja. Jeg finder selv det her. Ja, men hold nu kæft. Sgu da rigtigt. Nå, hvad så, Halbo? Hvad fanden har du løbet hen? Jeg synes, du sveder. Nå, nej. Jeg kunne sgu godt trænge til det. Jeg har aldrig forstået, de skider det der løbepjat der. Hvad der galt, jeg holdt sig for med på billigere? Ja, du altid hælder en masse bajer ned undervejs. Øl er sundt, Nystrøm. Gamle dage, så drak de igen. Og de døde sgu også alle sammen, inden de blev 40. Det er det, jeg siger. Hvad er det for et pis med, at vi skal blive 100 år alle sammen, hva'? Vi gider leve, når man ikke kan knippe og ødelægge. Ja, det er sgu da rigtigt. Hold nu kæft. Er det rigtigt, eller er det ikke rigtigt? Loaded er det. Ja, fuldstændig, mand. Er du klar? Jeg siger bare ting, som de er. Ej, perfekt. Skal du holde tale? Hør her. Den første sag, ja. Kom så, tjep. Kom så, nu. I må kraftedeme passe bedre på. Ja, der var nogen, der står en af jeres folk. Umuligt, der har ikke været nogen. Hvis der skal være med til det her, så skal I tage os sammen. Lars, kør stille og roligt hjem, så kontakter vi dig i morgen. Okay, ja. Jeg stoler ikke på ham. Hold nu op med det. Det er jo falsk alarm, ikke? Han er dygtig, Halvo. Han er dygtigere end du er, det kan du ikke kapere, vel? Han trækker til en advarsel, den lille lort. Jamen, det er jo en fejl. Jeg skal nok tage mig dernede. Okay, fint. Hej, Lars. Hej. Hvordan går det? Jo tak, det går fint. Sig mig, hvad er det med dig og Per så? Ja, vi er bare lidt uenige om, hvordan tingene skal køre herude på pladsen. Nå. Han er en hissig bror, men... Jeg ved sgu ikke, hvorfor han har et horn i siden på dig, men... Kan du ikke gøre, hvad du kan for at billægge strider? Der er en grund til ballade. Nej. Vi blev afbrudt forleden. Ja? Ja, nogen havde set en idiot, der rendte rundt og tog billeder på parkeringspladsen foran kronen. Der var ikke noget i det. I er bare nødt til lige at være lidt forsigtige. Vi mødes i morgen kl. 6 og får lukket aftalerne. Af sikkerhedsmæssige grunde, så holder vi os lige lidt væk fra kronen det næste tid. Det er klart. Kl. 6. Nu er det for sent. Rolig nu. Nu skal vi smuldre op. For helvede. Kom. Det er sindssygt. Jeg kan ikke det her. De har mistanke til mig.
Jeg kan ikke gennemføre det her. Hvad vil du så gøre? Måske bare sælge firmaet. Så finder mig et almindeligt job. Ja. Jamen, hvis det er det, du vil, så kan jeg jo ikke forhindre dig i det. Du kan sælge til Christian Storgård. Han var interesseret i at købe han, ikke? Det sker ikke. Du går klar, at de bare vil gøre mod den nye ejer, som de har gjort mod dig, ikke? Jeg er ikke glad for dig. Nej, det regner jeg heller ikke med. Når de har sagt nok, griber vi ind. Okay. Eller det. Ja. Øjeblik, Brak. Hvad fanden har du gang i? Hvad skal jeg? Vi er bare forsigtige. Det kan du ikke noget mod. Nej. Der er et toilet, er der det? Ude til venstre. Hvad så? Den er her ikke. Hvad mener du? Den er her ikke. Men det kan jo ikke passe. Selvfølgelig er den det. Den er her ikke. For helvede, jeg har sgu da kigget efter. Jeg har haft det i hånden i lommen. Den er her ikke. Er du på toilettet i entréen? Entréen? Hvad fanden snakker du om? Er du der? Ja, lige et øjeblik. Er der problemer? Nej. Hvad skulle det være? De andre vil gerne i gang. Nå, der er der jo. Jeg troede sgu, du var faldet i kummen. Nej. Ja, skal vi se på en gang? Ja. Det er fandme ikke verdens mest charmerende sted, det her. Gerson, hvis du vil lægge ud. Det er du tro. Børnehaven. Fjelleparken. Ja. Den vinder vi med 14,2 millioner. Okay, det er noteret. Værsgo. Hvad vandt I den med, sagde du? 14,2. Okay. De andre beløb, de er noteret i mapperne. Vi skal ordne med det samme. Ja. Og så sørger jeg selv for, at de kommer ind til kommunen enten den 13. Så er der tilbygningen på Grønvandsskolen. Hvad fandt du ud af der? Det var vores. Den vinder vi med 4,7. Det var til Halbo. Nystrøm. Og Storgård Total Entreprise. Kom nu i gang for helvede, boy. Nogen er tørstige, ikke? Ja, det skal jo være rigtigt, det her. Sådan er det.
siger bare stille og stå. Forhold jer roligt. Få dem visiteret godt og grundigt. Forhold jer helt roligt, bare 10 stille. Klokken er 18:21, og I er alle sammen anholdt, sigtet for overtrædelse af konkurrenceloven, og I har ikke pligt til at udsætte til politiet. Hvad er du? Ja, det var... Er du kommet til skade? Nej. Tak for hjælpen, Lars. Det var godt gået. Det her, det er en kopi af slutsedlen. Og din del af købesummen, den kommer selvfølgelig ind på din konto her til den første. Hvor den nye ejer også overtager. Hvad er han for en, ham? Jens Søby? Han er en fin fyr. Han skal nok passe godt på firmaet. Hvad med dig? Jeg har sagt ja til det der job som projektleder for NCC i Odense. Lars, du skal bare vide, at det er ikke dit skyld. Tak. Det var det. Mhm. Kom over. Is in a box beside you. I used to be so cool, but now I'm down with a serious case of OD on life. It's a cold water feeling, it's a crush to my body. When I turn around and look at me, I wanna tell you, but the words just stay there. I used to fly in a rocket high, way over my plasticine sky. They used to all wanna know why, but like a stray cat I hide. I used to fly in a rocket high, way over my plasticine sky. They used to all wanna know why, but like a stray cat I hide. Like a stray cat I bite. The cat is in a box beside you. The cat is in a box beside you. So I fell into the silence of a sick room, stepped into the chaos of my stubborn soul, opened a door that I didn't even know was there.
was a cat with my claws out, and I was always a couple of steps ahead. But you sure know how to catch up. I used to fly in a rocket high, way over my blasted sky. They used to all wanna know why, but like a stray cat I hide. I used to fly in a rocket high, way over my blasted sky. They used to all wanna know why, but like a stray cat I hide. Like a stray cat I bite. The cat is in a box beside you. The cat is in a box beside you. The cat is in a box beside you. I used to fly in a rocket high, way over my blasted sky. They used to all wanna know why, but like a stray cat I hide. Like a stray cat I bite. The cat is in a box beside you.